Jeg skal have din hjelm på. Ja, ellers så skal du da have den med. Og slippe lidt tøj af så her. Den kan gøres lidt større, hvis det bliver nødvendigt. Jeg er mest nervøs for, at jeg kører galt. Nå, Så jeg er sgu ikke vant til at køre på sådan en... så kør for lidt forsigtigt. Nej, du skal ikke køre forsigtigt. Du skal også stå op. Hold da kæft, det er da nemt. Nej, det er fint nok til mig, det her. Den er god til det, mand. Det er vildt. Jeg væltede. Ja. Ja. Nå. Nej, der skete ikke noget. Jeg må godt stoppe den igen.